Hvad så alle sammen? Velkommen. I dag skal vi spille FIFA 14. Sorry, hvis der ikke kommer nogle videoer i noget tid. Nej. Sorry, klipper. Som I kan se her, ved jeg ikke lige, hvad der sker. Klipper igen. Klipper lige til at finde ud af det, og så ses ind på Ultimate Team. Ja, hej og velkommen til episode 1 af FIFA 14 Ultimate Team. Det er ikke FIFA 5. Undskyld, hvis videoen stopper. Det her det er det ene hold, som jeg bruger til kamp. Det er rimelig lort. Vi har også en masse kontraktspillere, der mangler kontrakter for helvede. Men jeg har så også et Premier League hold, jeg er i gang med at bygge på, hvis I gerne vil se det her. Det er her i hvert fald. I kan nok ikke alle godt se spillene. Jeg kan ikke gøre for det. Hør det jeg. Nu sætter jeg min iPad her, og så bliver det. Jeg ønsker mig i hvert fald et kamera, så vi må håbe det bliver. Ja. Så ja. Ugens hold er klaret. Det er det episode 1. Lad os bare komme ind i en kamp. Måske bliver der highlights fra kampen. Det ser jeg til. Ses ind i kampen. Skal fucking til at starte op igen. Det kommer til at tage langt. Det her kommer til at tage 40 år. Jeg ved ikke, om jeg kan optage den her video. Klipper igen. I den bedste kamp vil der på Ultimate Team nu. Ses ind i kampen. Ja, chance. Nej. Så er der hjørne. Ind med den. Ja. Nej. Sådan. Chance. No. Kom. Ja. Ui, ja. Nej. Ind med den. Straffe. Tror jeg i hvert fald. Ja, er der straffe? Straffe! Sådan. Hvem er god? Pizza. Jeg er elendig til straffe. Ja! Den går ind. Mit første straffesparksmål nogensinde. Heja på Jong Kim. Heja på Jong Kim. Sådan. Please. Ja. Sådan. Heja. Please. Nej, for helvede. Men jeg synes også, vi kan lade episoden ende her. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Husk at smide et like, det vil betyde rigtig meget for mig, hvis I smider et like. Hvis I ikke vil det, så man liker videoen, så bliver der en lille smule større chance
hvis man skriver den, som man gerne vil finde, så kan det være, at den hurtigere kommer frem på den der søgningsskærm, hvor der kommer alle mulige ting frem. I ved, hvad jeg snakker om. Jeg vil sige tak, fordi du så med. Like den her video, hvis du kunne lide den. Så siger jeg farvel dig derude. Ja. Hej alle sammen. En lille ting til kampen med en 2-0 til mig. Hej alle sammen. Vi ses.